Vi skal bruge de originale bygningstegninger på din bolig. Det vi ønsker er en plantegning med markering af væggen, du ønsker at fjerne. En snittegning, hvor man ser gennem bygningen fra siden af. Modtag plantegningen fra etagen over og under, hvis disse findes. Vi kan ikke bruge ejendomsmælertegninger. Typisk kan tegningerne findes på en af disse to hjemmesider, filarkiv.dk eller weblager.dk. Her skal du gå efter de ældste tegninger, fra da bygningen blev opført. Hvis der er sket ændringer, vil vi gerne vide, hvad der er sket af ændringer. Bor du i København og er tegningerne ikke på filarkiv.dk, kræver det et fysisk fremmøde hos Center for Bygninger på Njalsgade 13, 2300 København S. Findes tegningerne ikke, kan vi bookes til et fagtilsyn, hvor vi måler bygningen op. Med en iPhone-enhed starter du med at åbne PDF-filen. I bunden af browseren klikker du på dette ikon og vælger herefter markering. Vælg herefter plusset og klik på firkanten. Nu kan du lave din markering af væggen som vist. Du kan nu lave et screenshot af markeringen og gemme billedet i din fotoapp. Derefter tilføjer du dem til vores bestillingsformular. Der kan også tages et screenshot af snittegningen. Vi håber, du fandt videoen behjælpelig, og vi ser frem til at hjælpe jer med byggeprojektet. Nem Ingeniør. Rådgivende ingeniører.